Hvis du har været i Bilka i Odense i løbet af den seneste uge, har du måske mødt nogle af de 22 flygtninge, som er kommet i praktik i Bilka. De er nemlig en del af et nyt projekt, som Assens Kommune står for. Det her er Burhan. Han er flygtet til Danmark fra Syrien. I dag sætter han bare på plads i Bilka i Odense. Jeg er meget glad. Hvorfor er du glad for det? Det er fordi, det er svært at arbejde i Danmark. Jeg har ikke fundet job, og min Bilka og kommunen hjælper mig, og det er meget vigtigt. Assens Kommune har indgået et samarbejde med Bilka, så nu får Burhan sprogundervisning i 3 timer hver dag, inden han fylder strømper på hylderne. Det er strømper og dametøj og damemand og børne. Det er forskelligt. Anna Jacobsen er en del af integrationsteamet i Assens Kommune. Hun er en af dem, der står bag projektet, der skal gøre flygtninge klar til et job i Danmark. Er de klar til det danske arbejdsmarked? Har de en forståelse for, hvad bliver der krævet for dem ude på arbejdsmarkedet? Ved at det er blandt andet et sted, hvor der er 37 timers arbejde plus pauser. Ligeledes så er det også at lære dem sproget. Altså de er nye i Danmark, de kan ikke ret meget sprog, så ved at være på en dansk arbejdsplads af danske kollegaer, så vil de blive øvet i deres sprog og blive tvunget ud i situationer, hvor de bliver nødt til at bruge deres sprog. Burhan og de andre flygtninge har nu arbejdet i Bilka i en uge, og ifølge Anna Jacobsen er det ikke tilfældigt, at det er her, de er havnet. De giver et billede af en realistisk arbejdsplads i det stadie, de er i på nuværende tidspunkt. Altså de muligheder, de har på den danske arbejdsmarked. Det er, hvad Bilka giver. Altså fordi vi vil ikke kunne lave en aftale med en undervisningsinstitution, for det vil være for urealistisk, at de skulle stå og undervise med de sproglige kompetencer, de har. Så Bilka giver en god mulighed, giver et realistisk billede af den arbejdsplads, der vil være realistisk for den hurtigst muligt at komme ind på og blive selvforsørgende i, altså få beskæftigelse indenfor. På det nye job i supermarkedet får Burhan mange forskellige opgaver. Jeg henter i pakker også i lager og henter ind i butik og lægger og hænger tøj. Og også Bilka er glade for det nye projekt. Men hele projektet er faktisk rigtig spændende, og mit indtryk er, at det går faktisk rigtig godt. De er meget motiveret for at være her, og vi rigtig gerne lære dansk. Vi har haft nogle af dem ude på lager, og der synes de måske ikke, man lige får snakket så meget dansk. Så de vil meget gerne ind i butikken, hvor de også møder vores kunder og bliver konfronteret med at snakke det danske sprog. Men fungerer samarbejdet så godt, at Bilka vil beholde Burhan og de andre flygtninge, når deres praktik er over? Altså hvis det fungerer rigtig godt, så vil vi selvfølgelig gerne beholde dem her. Men jeg kan ikke love, det er muligt, fordi det er jo noget med noget kroner og økonomi. Burhan er glad for at få lov til at arbejde med tøj i Bilka. Det var nemlig også det, han lavede i Syrien. Jeg er glad for at arbejde i tøj. Det er fordi i min Syrien, jeg arbejder i 15 år. Jeg har en lille fabrik i Syrien. Om et halvt år er Burhan færdig med sin praktik, og han krydser derfor fingre for at kunne få lov til at blive til den tid. Jeg håber efter praktik, jeg arbejder. Det er ikke strømper. Det er ikke strømper.